Velkommen til 100 Up News den 12. oktober 2011. Mit navn er Ulrikke Lange. Flere bomber er sprunget i Iraks hovedstad i dag, Bagdad. To selvmordsbomber og en bilbombe har i dag ramt Iraks hovedstad, Bagdad, mens 14 er blevet dræbt af de voldsomme bomber, og 60 er såret. Bomberne er sprunget i Hurayad i den nordlige del af Bagdad, og i Al-Wiyah i centrum af hovedstaden. Tre andre steder i byen er der sprunget bilbomber, og en bombe er fæstnet til en bil. De har tilsammen såret 7, oplyser ministeriet. Nye chokerende tal viser, at unge børn bruger op mod 500 kroner om måneden på junk food. De unge springer morgenmaden over og køber junk food i stedet. De unge spiser både frokost og køber junk food i store mængder til både eftermiddagsmad og andre mellemmåltider. Sundheds- og diætister og eksperter er meget chokeret over de nye tal. Jeg står heroppe foran Kreds for Smag op i Odense Midtby for at snakke om unge og deres forbrug af junk food. Jeg vil sige, at jeg spiser relativt meget junk food. Bruger du mange af dine penge på det? Ja, det vil jeg sige. Hvor meget sådan om måneden bruger du? 200 kroner, vil jeg sige. Ja, det er nok mest pizza, ikke så meget McDonald's. Okay. Hvor mange penge bruger du på junk food om måneden? 200-300 kroner. Så du spiser meget af det? Smule. Hvad er det for det meste for noget, du køber? Ja, det er pizza og slik. Ja. Hvor meget junk food du spiser om måneden? Meget. Hvor mange penge bruger du på det? Ikke så mange, jeg låner. Hvad er det, du spiser for det meste? Shawarma. Shawarma? Tak for det. Og hvor meget junk food du spiser om måneden? Hvor meget løber det op i? Rimelig meget. Hvor mange penge om måneden bruger du cirka? 1000. 1000 kroner på junk food? Ja. Hvad er det for det meste, du køber? Min hot house. Hot dogs. Ja, okay. Tak for det. Og hvor meget junk food du spiser om måneden? Hvor meget er det? Rigtig sådan okay meget. Hvor mange penge bruger du om måneden? 100 kroner. Okay. Hvad er det mest McDonald's, du spiser? Ja, det gør jeg. Hvor meget junk food er sådan noget, du køber om måneden? Hvor mange penge bruger du på det? 200-300 kroner gennemsnitligt. Er det mest McDonald's, du spiser? Det er lidt forskelligt. McDonald's, Burger King eller sådan noget pizzeria. Okay, mange tak. Tilbage til dig i studiet, Ulrike. Statistikken viser, at cirka halvdelen af alle unge har et overforbrug af fast food. Vi fortsætter i Danmark. Tirsdag den 11. i 10. var Sydbank ude med en fyringsseddel. Sydbank meddelte 89 fyringer. Oven på fyringsrunden havde Sydbanken renten med 0,5%. Ifølge Sydbank skyldes dette, at banken ville fortsætte deres meget solide kurs. Sydbanken er ikke den eneste bank, der er gået denne vej. Danske Bank har også for nylig meddelt hele 296 fyringer af trofaste arbejdende. Nordea og Jyske Bank og Spar Nord har også valgt den hårde vej ud af krisen. Ifølge børsen.dk vil Sydbanken opnå en besparelse på op imod 50 millioner kroner årligt. Efter en 10 dages lang pause har de danske F-16 fly smidt 4 bomber blandt andet i byen Sirte, som er Gaddafis hjemby, hvor libyanske oprør har overtaget byen. 4 bomber i Libyen er Danmark efter en 10 dages lang pause, og ved du godt, hvad sådan en bombe koster? Jeg har en fornemmelse af, at bomben nok koster en kvart million eller noget af den stil, men jeg vidste ikke, at de havde bombet efter, at det var stoppet dernede. Faktisk koster de 300.000 per styk, og i alt er der blevet brugt 30 millioner på det. Hvad synes du om, der er blevet brugt så mange penge på det? Det er det helt værd. Hvad synes du om, der bruges så mange penge? Der skal jo ikke bruges penge på våben, selvfølgelig. Hvad synes du om, der bruges så mange penge på bomber? Det er stjernet sindssygt. Og jeg er bange for, at den nye regering, vi har fået, som jeg har støttet, ikke bliver ret meget bedre. Det bliver formentlig overhovedet ikke bedre. Jeg synes, vi er sikkert bare fortsat. De er nogle krigsgale idioter. Jeg synes ikke rigtigt, at de hjælper, at Danmark er der. Jeg synes ikke, det er ordentligt. Jeg synes ikke, vores unge mennesker, de skal ud og slås ihjel. Hvordan tror du, Libyens fremtid kommer til at se ud? Ja, den bliver kaotisk i mange, mange år endnu. Det var mange år inden, der bliver fred dernede. Hvordan tror du, Libyens fremtid ser ud?
Jeg vil håbe, at der bliver nogenlunde ro, men det er jo ikke til at vide. Så du synes, det hjælper, at Danmark er der? Ja, altså så længe de gerne vil have, at vi skal hjælpe dem, så er vi der. Det var alt for indrigsnyhederne. I dag har den røde sofa besøg af Nana, som er producer for det danske reality-program Fristet, hvor langt vil du gå? Som kører på TV3 mandag til torsdag. Værsgo til dig, Sofie. Hej og velkommen til den røde sofa. Mit navn er Sofie Spangård, og i dag har vi Nana Stensgaard fra TV3 på besøg. Hej Nana. Hej. Tusind tak, fordi du vil komme og svare på nogle af spørgsmålene vedrørende Fristet, som er programmet, som kører på TV3 mandag til torsdag. Det var en fornøjelse. Tak, fordi jeg måtte komme. Hvorfor vælger de unge at stille op i Fristet? Jeg tror, de unge vælger at stille op, fordi det lyder meget spændende, og der er mange udfordringer, og så er der selvfølgelig penge med, hvilket jeg tror er et meget stort bonus for dem. Synes du selv, at de udstiller sig på åben tv? Og hvad er din mening til alle de mennesker, der synes, de stiller op for bare at blive kendt? Altså, alle deltagerne ved udmærket godt, at alt, hvad de laver, bliver optaget. Så hvis de ligger og har sex med nogen på hotellet, ved de godt, at det kommer ud til hele Danmarks befolkning. Så alt, hvad de gør, er deres eget valg, og det er de godt klar over, så det er jo sådan fristet. Og det med, at folk synes, de melder sig til for at blive kendt, det er jeg enig i. Jeg tror ikke, vi kan få dem til at indrømme det, men det er det, fordi at vejen til at blive kendt er jo at melde sig til et tv-program. Det er nemme bare i hvert fald. Hvad tror du, seerne synes om programmet? Jeg tror, seerne synes, det er et meget spændende program, fordi at der sker nye ting hver gang, og der er mange udfordringer med i. Og ja, alt i alt, så tror jeg faktisk, seerne synes, det er spændende at følge med i. Har du selv stillet op i programmet, hvis du havde haft muligheden? Ja, altså, nu har jeg været med til at optage alle serierne. Og jeg synes, det har været rigtig spændende at se dem være i chok og græde og feste og være glade, så jeg havde nok taget udfordringen, ja. Tusind tak. Det var alt, hvad vi havde for i dag. Ha' en god dag. Hej. Ja, tirsdag aften besejrede Danmark Portugal i en afgørende kvalifikationskamp til EM-slutrunde. Med en 2-1-sejr kunne Danmark sende Portugal til playoff-kampene, hvilket de ikke havde regnet med. 12 minutter inden i den spændingsfulde kamp scorer Grundelli til 1-0. Bender følger op med efter 62 minutter med en flot skrøring til 2-0. Det får stadion til at koge. I et minut ind i den forlængede spilletid viser Cristiano Ronaldo, hvad han er god til. Et overlegent frisparkskud, som elegant dykker ned i krogen, gjorde Portugal deres eneste mål i kampen. Kampen ender 2-1, men ifølge Morten Olsen skulle Danmark have vundet 3 eller 4-0. Så skal vi over til vejret. Bliver det fodboldvejr, Danmark? Det kan vi da tage et nærmere kig på. Vejret i eftermiddag bliver temperaturer mellem 12 og 13 grader. Mest sol, men også med lokale byer. Vejret i nat bliver klart, men kølig med temperaturer helt ned til frysepunktet. Så i morgen tidlig kan du stå op til lidt rim i græsset, eller også skal du skrave lidt is af bilruden. På torsdag er det tørt og ret solrigt med temperaturer op omkring 10 grader og lidt vind op omkring nord. Om natten tørt er ret klart, og temperaturen ned mellem 0 og 5 grader inden i landet er det ned til et par graders frost. På fredag bliver det tørt med en del sol, men flere steder måske mere skyde. Temperaturer op omkring 10 grader. Om natten er det tørt og ret klart, men med let frost. Hele døgnet ret svag skiftende vind. I weekenden bliver det sol med temperaturer op til 13 grader. Det er til frisk vind. En seer, Malene Rasmussen, har stillet et spørgsmål på vores hjemmeside. Hvornår rammer orkanen Jova Mexico? Jo, ser du. Den meget kraftige orkan med vindstød på 220 km i timen og op til en halv meters regn ramte i går den meksikanske kyst. Hvert år rammer orkanen den Mexikos kyst og Karibien på det her tidspunkt. Og jeg kan høre, at orkanen har påvirket andre end bare mexikanere. Det vil Rik fortælle videre om. Ja, det har den. Den har nemlig ramt Paradise Hotel. Paradise Hotel er ikke ligefrem paradis for tiden. Orkanen Jova rammer nemlig Mexico. Derfor er de danske Paradise Hotel deltager
danske Paradise Hotel deltagere blevet evakueret fra hotellet. De er alle sammen i sikkerhed på hotellerne. Det betyder, at vi udsætter optagelserne til vejret er blevet bedre, siger Søren Hedman til BT. Optagelserne er endnu ikke startet, så deltagerne må vente med at ligge i poolen, feste og drikke og skændes hele dagen lang. Uværet kan faktisk ende med, at deltagerne ikke når hjem til jul. Det er ikke første gang, at Paradise-deltagerne skal evakueres sådan. Også i 2009 var Mexico ramt af et uvær, der gjorde, at deltagerne ikke kunne blive på det luksuriøse hotel. Det var alt, hvad vi havde for i dag. Se med i morgen samme tid.